præsenteres af Oddset. Så kigger vi lidt på kampen klokken 18:00 i aften, hvor Polen de tager imod Nordjylland. Og der skal vi ud på, at Polen kommer til at score, og det kommer de til at gøre mere end en gang, fordi vi spiller Polen til at score mindst 2 mål. Ja, og det er jo kan man sige, vigtigt for Polen at komme godt fra start. De er gruppe med Tyskland og Ukraine, og så Nordjylland. Ja. Og Nordjylland, de er jo... Nordjylland, det er de helt svage hold, det her VM, ikke? Ja, altså, de har gjort det meget godt i deres kvalifikationsgruppe op til, men altså, det var også en relativt svage hold, synes jeg. Jeg har set nogle kampe med Nordjylland, og de imponerer mig ikke videre, men selvfølgelig har de der klassiske engelske dyder med hård fight, der kæmper til sidste blodstråle. Jeg har ikke så meget andet end det, vel? Men hård fight kan du komme langt på. Ja, nu må vi se. Om ikke andet, Polen, de scorer rigtig mange mål i kvalifikationsgruppen op til. Jeg tror, de scorer 30 mål eller sådan noget. Jeg kan ikke huske, hvor mange kampe. Men de er selvfølgelig også i gruppe der med Gibraltar, så det var halvdelen af dem. Men de slår altså Tyskland på hjemmebane, blandt andet, og de har et potent angreb med Lewandowski og så... angriberen for Ajax, jeg kan ikke lige huske, hvad han hedder. Jeg tror, de har scoret 40 mål til sammen i deres respektive. Altså, Lewandowski i topform. Altså, der ved vi bare, men det er nærmest målgaranti. Ja, det håber vi. Og skal de have noget ud af det her hold, så er det sådan, nu, de skal slå til. De var også med for 4 år siden, hvor de skubbede på hjemmebane. Ja. Og der var de noget svære pulje. Ja. Men de skal godt få start, og jeg tror, de går ud og... Og der er jo ingen tvivl om, at altså, både Tyskland og Ukraine... Altså Polen og Ukraine, det kan blive en dreng eller en pige. Ikke? Så den her kamp, den er altså svær, og når man kigger på, at træerne også skal gå videre, og det er de 4 bedste træer ud af 6 mulige, så kan målscorerne altså også blive rigtig aktuelt. Så derfor så er der altså ikke noget, der hedder, okay, vi fører 1-0, så træder vi lidt på bremsen. Det er udover stepperne mod dem, man forventeligt skal vinde over. Ja, og det giver god mening. Det giver... tænker jeg, det her spot. Altså, så nu må vi se, hvor meget de... Nej. Drop nu det der. Ja. Selvfølgelig scorer Polen 2 mål, det er klart. Lewandowski, han kommer til at brage dem ind, og det er bedt hjemme efter 12 minutter. Muligvis. Ja, muligvis. Og så har du fundet en helt ny bookmaker, vi skal spille os. Det er noget, der hedder Jetbull. Ja. Til 203. Det må være nogen, der lige har fået dansk licens. Det har de. Okay. For ikke så lang tid siden. Ja. Så du må ind og lede efter JetBull, så har vi fundet den til odds 2,03. Og hvor langt ned er den spilbold til? 91. Ned til 91. Så et fint lille værdispil med 13 øre per krone. Det er jo i den grad værd at tage med. Held og lykke med det. Programmet præsenteres af Oddset.